Hvert år rammes omkring 160 børn under 15 år af kræft. For børn i folkeskolealderen betyder det, at de bliver revet ud af deres vante rammer med venner, lektier og fritidsaktiviteter. Vi har mødt Gustav, som har leukæmi. På Sindal skole ringer klokken ind til time 10 minutter over 8 som altid. Men for en af eleverne er tingene ikke, som de plejer at være. Her ringer vækkeuret ikke mere. Når klassekammeraterne går til første time, så sover han længe. Gustav er 15 år, og til sommer skulle han have været til afgangseksamen sammen med resten af sin klasse. Men sidste år blev Gustav ramt af kræftsygdom leukæmi. Det, jeg synes, det allermest træls ved det her med at være syg, det er det der med kammeraterne og sådan noget. Det er slet ikke noget at gøre med, hvad det hedder, at jeg faktisk er syg. Det synes jeg ikke rigtig er træls. Gustavs mor, Helle, har taget orlov fra sit arbejde, så hun kan passe sin søn i døgndrift. Han har haft en depression og noget. Han har følt sig meget ensom. Det gør jo, at han egentlig mange gange så bliver han endnu dårligere. Altså han ser jo han mærker jo hans sygdom hele tiden. Når der er noget, der sker noget, når der er nogle venner og sådan noget, så får han det jo meget bedre. Så. Nogle gange er det lidt ensomt, ja. Så spiller jeg. Det har været skide irriterende i hvert fald. Fordi man keder sig en hel del herhjemme. Og så kommer man til at savne dem. Gustav får kemoterapi for at slå kræftcellerne ihjel. Men kemoen slår også kroppens gode celler ihjel. Det betyder, at han blandt andet døjer med kvalme og ofte er meget træt. Mange gange så har jeg også været træt til at have på besøg i det hele taget. Men gør du det alligevel så? Nogle gange. Men så heller ikke til noget hele ugen efter. Hos Kræftpatienternes Hus Heimdal oplever familieterapeut Henrik Kruse også det sociale afsavn hos de kræftsyge børn. Som barn har man brug for bare at være almindelig og rende og gøre almindelige ting og både få skæld ud og ros og være dygtig til noget og ikke til noget andet. Og hele tiden få den der sparring, som man får i en gruppe af kammerater. Og den får man ikke. Gustav blev taget ud af skolen med det samme. Lærerne fandt ud af, at han var syg. Fra den dag kom kemo og isolation på skemaet. Så jeg er jo bekymret også for, hvordan han tager det psykisk. Ikke? Hvor mange men han får efter det. Bliver han sådan indadvendt, gennemsigtig et eller andet, der sidder derinde, en grundsag et eller andet sted. Ikke? At man glemmer, hvordan man skal begå sig socialt sammen med andre, der er jævnaldrende. Der var jeg i hvert fald sammen med en kammerat mindst 1 gang om ugen, sådan cirka. Nu er heldigvis det 1 gang om måneden. I den alder der er det jo helt utroligt vigtigt med kammerater. Det kommer igen an på, hvor gammel barnet er. Altså det går lettere, hvis det sådan er i de allerførste skoleår. Men nærmer man sig 5. og 7. klasse, og så bliver det rigtig, rigtig vigtigt. Så det har meget stor betydning. 160 børn under 15 år får årligt konstateret kræft. Hver 3. barn, der får kræft, får leukæmi. 3 ud af 4 kræftpatienter blandt børn bliver helbredt for sygdommen. Mia Jacobsen fik også leukæmi, da hun gik i folkeskole. I dag går hun i 3.G og er rask. Men Mia tænker tit tilbage på dengang, hun havde kræft. Jeg havde det ikke særlig godt. Jeg kunne ikke være sammen med mine venner, som de var. Jeg kunne ikke gøre de samme ting, som de gjorde. Og se ud, som de var. Jeg kom til at føle mig meget udenfor. Jeg havde selvfølgelig nogle veninder, der hele tiden var der, men jeg følte mig meget, meget udenfor. Især på plan med drenge og altså, den måde, de levede på. Under og efter hendes sygdom skrev Mia dagbog. Her skrev hun både om sine veninder, drenge og hendes frustrationer over sygdommen. Kære dagbog, jeg har lige fået en ny paryk igen. Kortere og mørkere. Jeg synes selv, den er flottest, tror jeg. Men jeg er så nervøs for, hvad de andre synes. Hvad nu, hvis de bedre kan lide den gamle? Jeg vil bare gerne være flot som de andre.
have en kæreste igen og være ude. Det er svært at være syg. Altså selvfølgelig så kunne jeg ikke gå i skole. Jeg kunne ikke være med til håndbold. Jeg kunne ikke være med i klubberne om aftenen. Jeg kunne ikke rigtig være med i noget overhovedet. Jeg lå egentlig bare herhjemme. Det er jo rigtig meget tid, man kan komme til at skulle tilbringe alene. Fordi det kan være noget med isolation, og det kan være noget med, at man skal vente på ting og ligge på hospitalet uden sine venner og sin familie og sådan noget. Så den tid er lang. For rigtig mange er det et af de store problemer. Man kan så sige, at det er et held, at der er kommet så meget til med iPad og computer og så videre, som gør, at man faktisk kan ligge og så have kontakt med sine kammerater. Mange gange spiller jeg sammen med nogen og snakker med dem over Skype. Hos Cancerforum kan man mærke en stigende interesse for at dele sine erfaringer med kræft med andre på nettet. I gruppen for unge kan man tale om alt fra kærester til kemo. Jamen, hvis man hiver to år eller 1,5 år ud af sit liv i en periode, hvor det er rigtig, rigtig vigtigt hele tiden at være sammen med kammerater, så kan det betyde rigtig, rigtig meget. Så selvfølgelig skal man have kontakt så meget, man overhovedet kan med andre. Men vi ser altså også, at folk, at de børn, der kommer tilbage, at de ret hurtigt får taget det her op og bliver en del af fællesskabet igen. Efter sommerferien skal Gustav starte en ny klasse, hvor han skal tage 9. klasse om. Det var jo næsten værre end at få at vide, at man havde kræft. Altså han græd en hel uge efter, hver dag. Og kunne slet ikke, altså han kunne slet ikke kapere den oplysning, fordi det, han vidste det jo godt fra starten, men altså at få det at vide og få det sagt af læger, at det her skulle han ikke regne med. Og for skolen af, altså det slog ham altså godt nok ud. Hvad glæder du dig mest til ved at starte skole igen? At få det overstået. Og komme videre.